Jamen, hej, Tina Maria fra Aroma Chiquitza. Og det her, det er en lille, undskyld, det bliver en lille video om On Guard. Og det er til dig, der er fuldstændig nybegynder, og måske slet ikke kender noget til eteriske olier. Det er sådan, at det her, der er en rigtig, rigtig stærk olie. Og den kan bruges i madlavning. Der er kanel i, og der er eukalyptus, der er nelliker i, der er wild orange, og der er, hvad er der, rosemary, og så er der rosmarin i. Denne her, den er faktisk så god mod bakterier, at den virker på dræber op til 99,9%. Og den er god i doTERRAs blandingsolie her. Fordi den kan godt give rødme, hvis man smører den på huden. Så altid bland den her op. Eller det jeg selv gør, det er at bruge den her under fødderne for at styrke mit immunforsvar. Så den er rigtig god nu her til det her sæson. Så kan du også gøre det at have den kørende i en diffuser. Jeg har den kørende på badeværelset, fordi der er mange bakterier derude. Så kører en diffuser derude for ligesom at friske luften op og få fjernet nogle af de der lidt dårlige bakterier, der er. Og igen den her diffuser, man hælder bare op her til, og så kan man komme 3, 4, 5 dråber af dem her i. Og så lad den køre i stuen også, badeværelset, soveværelset, der hvor du opholder dig. Fordi den går ind og renser luften, så nogle af de her bakterier, der er, de bliver elimineret. Hvis jeg har ondt i halsen, så kan jeg godt tage den. Nu har jeg jo sagt det der før med vand og olie, det spreder sig. Man kunne også tage lidt på lidt honning, og så tage det i munden direkte, fordi så gør det noget godt for vores mund og for halsen. Hvis vi har lidt forkølelse på vej, det klør lidt eller har lidt ondt i halsen, så er den rigtig god. I forhold til børn igen, skal det være under fødderne, så vil jeg gøre det, at jeg blander den op i en roll-on her. Jeg putter afhængig af, hvor gammel dit barn er. Hvis vi er helt nede i babystadiet, så kommer du en olie i, og så putter du resten af det her olie op, fylder den op til kanten, og så smører du nede under fødderne, bare en gang under hver fod. Det er sådan, at de her olier, de går ind via huden, og de går ind i cellerne. I løbet af 20 minutter, så er de inde i kroppen. Og igen vil jeg sige, at det er ikke jo mere, jo bedre. Så On Guard kan jeg også, den bruger jeg også til at vaske mine borer af i, ude i køkkenet og ude på badeværelset. Der er den lækker, den dufter også skønt, men så får man lige vasket alle de her bakterier af. Ja, det tror jeg, det var det On Guard. Ja, så vi ses snart igen, der kommer jeg med en ny olie til dig. Aroma Chiquitza.